Nytåret nærmer sig, og det betyder for rigtig mange dyr rigtig mange dage, hvor de er bange, og hvor de er rigtig meget stressede. Og vi hører rigtig meget om hund og kat, der er bange, og hvad man skal gøre ved det. Men faktisk alle de små mindre dyr, som kaniner, eller marsvin, eller andre, de lever faktisk også et liv, hvor de er rigtig bange og stressede her lige omkring nytår, hvor der bliver fyret af. Og her kommer der lige nogle råd til, hvordan de kan klare sig igennem nytåret, og hvad du kan gøre for din kanin eller marsvin for eksempel. Rigtig mange af dyrene, de bliver bange for lyden og for lugten og for lysglimtene, der kommer fra det her fyreri. Og det du kan gøre, hvis du har, hvis kaninerne bor udenfor i noget, hvor du kan rykke rundt på, jamen så kan du simpelthen vende det ind mod en væg, sådan, så der ikke kommer lige så meget lys og lyd ind i deres bur udenfor. Du kan også flytte dem ind i for eksempel et skur eller en garage, bare lige over den værste periode, og flytte meget gerne nogle af deres ting med ind til sted, så de har noget, de kender. Du kan også gøre det, at du dækker buret til med noget klæde eller tæppe eller et eller andet. Det er bare vigtigt, at der stadig lige er plads, så der lige kommer luft og ventilation ind til kaninerne. Det du også kan gøre for din udekanin, det er simpelthen at fylde deres hule her, hvor de har al deres halm, hvor de sover som regel i. Fyld det lidt helt op og komme ekstra meget i, så der er noget, de kan putte sig i og gemme sig væk for lyd og lys. Så der er lidt ekstra at putte her. Hvis din udekanin har et mindre bur, som måske, og så er der en tilkoblet en løbegård på, så kan I gøre det, at de kun har adgang til den inderste del, sådan så de ikke løber og spænder rundt i og bliver stresset i det hele. Og så kan du ligesom dække mere af deres bur til og gøre det mere sikkert her over nytåret. Det kan også være en idé at flytte dine udekaniner indenfor. Bare lige den, især lige omkring kl. 12, men gerne før, flytte dem indenfor i et rum, hvor de lige kan være, hvor der ikke er så meget lys og lyd. Så de er der i de timer, hvor det er aller værst. Vi ved jo alle sammen, at kaniner har super meget glæde af at være sammen. Og det har de altså også nytårsaften. Der er det altså super vigtigt, at de har en ven at være sammen med, og de ligesom kan sidde sammen og trykke sig ind mod hinanden. Det føler de meget mere tryghed ved at være to. Hos dine kæledyr, som der bor indenfor, der kan det også være en rigtig god idé lige at spille lidt dæmpet musik. Sådan så, at de ikke hører alle bravene, og det ligesom tager noget af det, som der er at støj udefra. Hvis du har indekniner, så kan du rykke dem i et rum indenfor, hvor der er mindst støj, og du kan trække gardinen for, sådan så de ikke får det værste lys og glimt. Og igen lade en lille radio spille med lidt dæmpet musik, sådan så at det ligesom tager det værste. Og medbring gerne de ting, som de kender. Det er også vigtigt at aktivere dine dyr i løbet af sådan en dag her, og gøre dem rigtig trætte. Så lave nogle aktivitetsspil, eller nus dem, eller lade dem løbe rigtig meget rundt, sådan så de er ekstra trætte lige den her dag, så de ikke har så meget energi til at tænke over, hvad der sker. Det kan også være en rigtig god ting at tænde for noget loftlysning, så man gør rummet så lyst som muligt. Sådan så at det ligesom også tager det værste lys, der kommer udefra. Så er det også rigtig vigtigt med nogle rigtig gode gemmesteder. Lav mange forskellige og polstre dem gerne med nogle bløde tæpper, så man rigtig kan putte sig og gemme sig. Og så er det jo også bare vigtigt at være sammen med dem, sidde og nusse dem, give dem lidt massage, så de slapper mere af. Men vær sammen med din kanin og nussen, og den kender dig, og I kender hinanden, så den ved, at den er tryg sammen med dig. Det kan også være en rigtig god idé at give din kanin nogle snacks, gerne kl. 22 allerede, fordi mæthed giver nemlig en bedre afslappethed hos dem. Og man kan også have nogle snacks klar mere kl. 24 lige inden da, sådan så de har noget at koncentrere sig om at spise og blive med det. Og det må meget gerne være snacks, som for eksempel nogle lækre krydderurter eller broccoli for eksempel.